are we going to do today? Vi har fået lavet, eller fået sendt some black masks. Ja, of course. Blackhead. Hvem skal Emil putte i hovedet på mig? Eller han skal putte en i hovedet på mig. Og han skal også rive det af mit hoved. Skriv den af på hende. Og det er blevet sendt her. Og jeg viser ikke min adresse, fordi så ved I alle sammen, hvor jeg bor. Ja, det ved jeg. Vi filmer igen om 30 minutter. Vi skal ud og lave kage. Okay, vi rører det af nu. Emil, skal du gøre det, eller gør jeg det? Gør jeg det? Jeg gør det. Og du? Nej, det var med pil. Ah! Er du været med tur? Ah! Hvad gør du? Jeg gør det stille og roligt. Der er kun én måde. Det går hurtigt. Nej! Hvis I skal være med i konkurrencen, det er let. Hvis I skal være med i konkurrencen om sådan nogle tingester, jeg ved faktisk ikke, hvad det er, og 2 af sådan nogle her, så skal I bare like videoen.